følelsesbarometeret giver store udslag, når Uffe sejrer. For allerede i sæsonens første kamp disker det sammenstykkede Dream Team. Kommer Ekberg. Og står ind. Ja, AG Københavns spil. Norik Hutjensson som playmaker og spiller lige en backdoor. Og der bliver scoret. Ui, den falder ned til Ekberg. Så ind. Lige nu er det samme spørgsmål om, hvem der egentlig vil have den. Ja, de kan. Skal vi nærmest i kø. Atlasson. Og det er så en... Endnu en kontrascoring denne gang, Talinas svenske Niklas Ekberg. 7-4. Og altså, jeg bliver ved med at lægge en til hver gang. Ej, hvor er det smukt. Og så kan afslutning der fra Ekberg. En ulovlig screening. Og så er det et utroligt kontraspil fra AG København. Kolding, som i overvis har været kendt som mesterholdet, når det handler om kontra. Og her tager jeg imod. Temerne er Bolsen og Edis. Jeg bliver lige trykket flade og elegant afslutning. Ekberg. Ja, glimrende udspil til Niklas Ekberg. Tredje gang. Nej, det ruller sig altså ud nu. Flot indspil fra her. Og det får altså spillet. Kasper Sisser. Aflevering ind til Børm. Og Ekberg med sit sjette. Nej, det er fint spil. Det er fint spil. Altså prøver med... Godt lagt ind. Godt spillet af Mikkel Hansen til Ekberg. Det er Ekberg med det, der ligner afgørelsen. Stille og rolig stor balance. Niklas Ekberg ser. Michael Brun falder en lille smule i målet. Og... Det så til gengæld lidt for let ud. Ja, det så rigtig let ud. Ej. Så du det, jeg så, Thomas. Det er ikke Tim Winkler. Han har så brændt lidt på det seneste. Og den her viser han også. Får en mulighed mere. Han har godt taget i første omgang af Tim Winkler. Så hedder den 10 scoringer for Ekberg. Og så fik vi den her rekord, som stadionspeakeren annoncerede. 35 mål på hjemmebane af AG København. Og så kommer Niklas Ekberg og udligner for AG København. Ja. Ganske fint oppres til Ekberg. Øj, var det godt. Det går stærkt. Meget stærkt i begge ender, det her. Begge tilfælde. Niklas Ekberg, skal det blive 5-målsføring? Skal det?